Hej, det er Stefan ude fra Agrifik.dk. Vi har lige ind ad døren fået det helt nye Garmin Tactix Delta, som er efterfølgeren af Tactix Charlie. Jeg har Deltaen her på hånden, og på den nye Delta er der helt klart kommet en masse forbedringer i forhold til features og opgraderinger. Så lad os dykke lidt mere ind i det og se, hvad der er kommet af nye ting. Så en af de nye features og opgraderinger i forhold til den tidligere Tactix Charlie, det er, at der er kommet en 36% større skærm. Det, de egentlig har gjort, det er, at de har taget den klassiske inderramme, har jeg lyst til at sige her, og egentlig trukket skærmen længere ud på selve uret. En kæmpe, kæmpe fordel ved det der ur her, det er, at der er safirglas i. Og safirglas er yderst brugbar, hvis du er et outdoor person, eller du er en operator i hæren, eller en politibetjent for den sags skyld. Det gør simpelthen, at glasset har en langt mere holdbar levetid i forhold til, hvornår der kommer ridser i selve glasset. Så det er en af de kæmpe fordele ved Tactix Deltaen. Et af de rigtig mange andre features, dette ur har, det er, at den har et power management system / program, som kan hjælpe dig med at spare strøm. Og det kan være, at du ikke skal bruge pulsmåleren, fordi du enten har for mange lag tøj på, eller simpelthen ikke er nødvendighed, og du hellere vil spare strøm. Så kan du slå det fra til at melde en masse andre ting, som kan øge batterilevetiden. Jeg mener, at batterilevetiden ligger på 28 dage. En anden ting med uret her, det er, at den er bygget efter en militær standard, der hedder 810, som er for thermal, shock og water. Det vil sige, at den er vandtæt, den kan holde til rigtig høje temperaturer og rigtig lave temperaturer. Og det er også de svingninger, der skal være, hvis du kommer indenfor og lige pludselig går ud i 20 minusgrader. Det er det, den kan holde til. Udover det, så er den så også chokresistent. Det vil sige, at du kan tabe den. Du kan sidde på en ATV hele dagen, hvor der er ret mange vibrationer, der kan påvirke andre ure. Men det vil ikke være et problem på dette ur. Med alle soldater med respekt for sig selv og outdoor mennesker og dem, der nu må være derimellem, de træner. Og det ved de også godt fra Garmin af, da de byggede det her ur. Det er en ret væsentlig ting. Så den har en masse funktioner i forhold til det. Det kan være lige fra svømning, det kan være triathlon, det kan være løb, det kan være trekking. Der er utallige mange programmer, der kan hjælpe dig med at få de rigtige estimater for, hvor meget du bruger, forbrænder, hvor meget iltmængde du har i blodet osv. Det kan den måle. En anden ting, den har, som er ny til det her ur, det er noget, der hedder Pace Pro. Så hvis du er ude at vandre, og du har planlagt ruten, så kan den selv vurdere, hvor lang tid det vil tage at gå de her højdemeter og terrænet. Så den tager simpelthen udgangspunkt i, du går i skove, du går i højdemeter. Måske ikke lige, at du går over en flod, men det tager den med. De mange andre fede features, den nu også har, det er, at den har noget, der hedder Kill Switch, som I nok kender fra jeres Harris Radio, hvor I kan fjerne alle frekvenser og det hele, der er på den. Simpelthen nulstille og gøre den ubrugelig. Det kan du også i en vis omfang her. Du kan trykke på en knap, hvor den så fjerner al information om dig, dit navn, højde og hvad det end er, og alle de ruter, du nu har lagt dig. Og det er i en stigende grad måske nødvendigt i forhold til, at vi har moderniseret forsvaret i det omfang, vi nu har. Så er det en ret fed feature, og en lille smule blær, vil jeg sige. Så har den så også Stealth Mode, hvor den egentlig fjerner din GPS og andre ting, der skulle track dig. Så det kan være brugbart i områder, hvor du ikke må bruge det. Eller hvis du bare gerne vil spare noget batteri. Det er lidt ligesom at sætte din telefon på flymode. Så har den en masse andre fede features. Den er selvfølgelig NVG-kompatibel, så du kan se, hvad klokken er, når du har NVG på. Vigtigt. Så er der Jumpmaster. Hvis man endelig skal ud og være operator og springe fra en faldskærm, så kan du tage altitude, mens du falder. En anden fed ting ved uret, det er, at hvis du egentlig godt kan lide og stå på ski, som jeg er, og de fleste herude fra, så har den allerede præinstalleret 2.000 forskellige skiruter her i Europa og rundt omkring i verden. En fed feature og en nødvendighed, vil jeg sige, nu når man har lavet det mest præcise GPS-ur for Garmin indtil videre, det er, at den både bruger GPS, GLONASS og Galileo, som er de tre GPS-systemer, der nu er mest kendte i hvert fald. Det er også et smartwatch. Og Garmin har lavet noget, der hedder Garmin Pay. Og det fungerer egentlig lidt som et kontaktløst betalingskort. Så når du er nede på kuffen i Oksbøl, du har glemt dit kort, du vil gerne have Monster,
du skulle egentlig bare ind og hente noget fra lejren, men vi ved alle sammen godt, at du er egentlig nede for at købe noget på kuffen, så kan du lige betale der med det. Så er der også plads til musik i den, og den kan også streame musiktjenester som Spotify, Deezer og flere andre. Nu ved vi efterhånden ud her, at det kan track ret mange forskellige ting. Så det kan selvfølgelig også track, hvor mange kalorier du har forbrændt, hvor mange skridt du har gået, hvad ildoptagelser du har via pulsen, din puls, din daglige stress. Så alle de her ting kan den godt måle. Så det er også et helt og dels fantastisk hverdagsur. Det var så Garmin Tactics Delta. Og bare for at give jer en idé om, hvor mange nye features og hvad features der er der. Det er en side ud af 21 siders PowerPoint. Så der er uendelig mange flere ting, end det vi bare har fortalt her. Så kom ind på hjemmesiden, et eller andet sted her, der er link. Og så se, hvad features der er, og få bestilt lidt og prøvet det. Så må have en god dag. Hej.